kommer motionsturen. Skal op ad den her bakke. Så I kan godt forvente at høre lidt stønnen og prusten. Men der er nogen, der siger, at det er sundt at få pulsen op. Så jeg håber sgu, de har ret. Jeg skal lige en anden vej her. Hold op. Her var jeg ved at stå på røven. Jeg ser, om jeg kan ændre lidt på lysniveauet her. Auto. Det var godt. Kommer jeg gående her mellem 2 klippedale. Utroligt, hvad naturen har kunnet gøre. Jeg tror faktisk, at det er... Altså vejen, den er jo selvfølgelig lav, men jeg tvivler på, om det ser ud til, at det er rimelig naturligt med klippevæggen. Det er ikke noget, man har hugget ud eller noget. Det er helt vildt. Smukt. Jeg elsker det. Men hold da kæft. Det sætter gang i pulsen. Men så ved jeg, at jeg bliver glad for senere. Og så kan jeg jo også fortælle hjertelægen, at jeg gør noget ved det her pulseværk. Høj nu. Op, mand. Ja. Jeg er der i live. Lidt endnu. Lad os se. Hvad siger mit ur? Det siger, at jeg ikke lever. Jeg siger en puls på 93, 94. Det var ikke fordi, det er så voldsomt. Den har jeg haft noget højere førhen, men jeg synes godt nok, at den kan mærkes. Ja. Men jeg fik klaret det værste.